Kom så. Ned. Ned med dig. Okay. Kom så. Load. Jeg vil ned og se, hvad der ellers venter mig. Nu har jeg fået den her glue gun. Jeg tror bare, det er glue gun. Der er en stige. Kan jeg vide, om jeg får brug for den? Når den er Satan crasher. Åh, Christ. Great Scott! Hvad er der sket herinde? Ah, Christ. Ja, igen. Se, den her tinnitus effekt, den er rimelig cool. Ah. Altså, cool effekt. Ikke særlig cool, når det sker. Selvfølgelig. Der er en forskel. Synes jeg i hvert fald. Lambda Core. Det er måske ikke. Hvor er jeg? Maintenance access. Ja, okay. Vi skal bare have gang i nogle pumps, nogle tanks, nogle tanks og nogle pumps. Det lyder som en plan. Start. Det virker ikke. Jeg troede godt en Freeman, han kunne bare det shit. Kan han åbenbart ikke alligevel. Hvad fanden var det, jeg så deroppe? Det var lidt spooky. Det var lidt spooky, hvis jeg selv skal sige. Fuck alting ryst, og hvis jeg havde en controller, ville den vibrere. Ah, okay, så vi heroppe igen. Okay, vi går bare den vej. Følg line. Main station, reactor access. Main station. Vi skal ikke ind i reaktoren nu, vi har ikke adgang til den. Wow, okay, hey du. Slap af. You are a sight for sore eyes. Head on downstairs. The old man's got a plan to get us out of this mess. Super. Ja, var det... Svinede du mig lige der, eller hvad skulle det lige til for? Forstår jeg ikke. Der er lidt... Der er noget i gang uden for mit vindue. En kat, der løber omkring, eller sådan noget dumt noget. Pisse distraherende. Prøv at klare Black Mesa her, for fanden. You think anybody's gonna believe all this? Nope. Så er det godt, du klarer den til at fortælle dem historien. Roger that. Let's run like hell. I'll stay here and guard this area. Jeg tror bare, du bliver der indtil videre. Går bare hen og snakker med Doc Ock. Jo. Look here. You'll need to activate both pumps to flood the reactor. And then that access pipe down there will take you onto the core. Lyder som plan. Hurry on now, son. Time is short. Du har ikke tænkt dig at hjælpe mig, eller også... Oh. Bluesman Duff. Both pump stations have been positively overrun. Take these supplies and hurry. Hurry, Freeman. Ja, selvfølgelig. Det skal jeg nok. Du skal endelig ikke forklare mig, hvad fanden jeg egentlig skal gøre. Eller ikke hvad jeg skal gøre, men hvordan jeg skal gøre det. Fuck dig. I trust that was a misfire. Okay. Slap af. Jeez. Yeah, let's go. Okay, så går du med mig. Kanon. Nej, kan vi selvfølgelig ikke tage, selvom det er hurtigere. Arh, jeg går forrest. Din satan. Kom nu her, kan du følge med, eller hvad? Super. Kanon. Så begynder vores eventyr. Måske en af de sidste. Ja, lad os få gang i nogle pumps og alt det der, jeg snakker om før. Så ja, den er til at remind os, hvor langt vi er. Og vi kan ikke komme videre, åbenbart. Eller kan vi? Ja, yeah, I know. Jeg er i gang. Kan du se det her parkour shit? Kan fandme bare det her. Hvad fanden? Det var ikke en skid værd. Du er ikke en skid. Okay. Prøver vi en anden vej. Hvis det skal være på den måde. Ja, reactor access. Først kom i gang med den her coolant system. Ja. Super. Jeg skal gøre noget hernede. Wow, jeg har allerede været. Lad os gå længere ned, så. Kan det kun blive bedre, jo længere vi kommer ned. Wow, Jesus. Det ser rent ud, det vand, men jeg skal fandme ikke ned i det. Det kan jeg fandme godt glemme. Nej, det sprinter væske. Det siger til andet. Wow, okay. Great. Jeg kan fortælle mig, hvad fanden der foregår her. Det vil også være en god hjælp. Det var tæt på.
Må komme videre, for fanden. Sådan. Phew. Yay, grøn lys. Det er altid et godt tegn. Loading, det er aldrig et godt tegn. Det er et fint tegn, fordi så kommer man videre. Eller man kommer bare hen til et andet sted, hvor man måske ikke skal være endnu. Men i hvert fald. Nummer 2. Ah! Din satan. You kidding me? Hvor er min makker, når jeg skal hjælpe? Brug ham. Nope, han er left behind. Satan. Okay. Skal jeg i gang med at klare nogle ting? Klare nogle nørdede professor ting? Hvad gør jeg så her? Tulpeland. Gør noget, Gordon. For helvede. Skal ikke ned i det vand, Gordon. Kom af til. Goddammit, are you kidding me? You kidding me? Pump station deroppe. Hvordan fanden kommer jeg derop? Christ. Elevator? Eller hvad fanden er det derinde? I don't know. Okay. Der lød jeg ligesom Vortigern. Here goes. Det er radioaktivt. Hvad fanden foregår der? Sådan, lad mig komme op. Jeg skal fandme ikke nyde noget af det vand der. Jeg har fået nok. Ah, ja. Oh, nej. Det er en headcrab eller lignende, jeg kunne høre dernede. Ah, Christ. Fuck da. Vælg, hvad? Ja, så skal jeg sgu derind. Well, hovedet først. Ah! Ikke det hoved. Ja. Fucking hell. Hvad gør den så? Nå, så skal jeg derop, eller hvad? I don't get it. Jo, der er grøn. Der er grøn der. Fair nok. Hey, vent lidt. Nej, det gør ikke en skid. Fucking hell. Okay, så lad mig komme derhen. For satan. Nej! Den går ikke. Skal stå til. Ja, den går ned igen, og jeg sætter den i gang igen. Sådan. Så skynd dig, Gordon. Kom i gang. Oh, vent. Vent. For helvede! Fucking great. Okay, here goes again. Christ, dum head crab. Hold jer væk. Prøv at se det der filter der. So real. Ah, du druknede din satan. Jeg skal fandme lære det. Okay, hvordan i hele hule helvede skal jeg komme derop? Jo, hvis jeg nu er hurtig. Ja! Yeah. Nej, nej, så... Så er det ikke så slemt. Ah, det var... Derimod slemt. Det var pisse irriterende. Oh, Christ. Really? Det er da også lang tid siden, jeg har hilst på jer. Så jeg hilst på den her. Wow, really? Persistent one, ain't ya? Ja, prøver du bare at flygte din hel... din satan. Jeg har bare kaldt alt for en satan i dag. Din satan! Din lambert, din slyngel! Okay, nyt vand, jeg ikke soler på. Great.
Nej, okay. Hallo. Fedt. Nå, så lad os sætte gang i nogle ting. Der er noget armor, det kan jeg ikke bruge. Okay. Der skete sådan cirka ingenting. Lad os se, hvorfor der ikke skete skid der. Ah! Det er fordi jeg er en idiot. You kidding me? Ja, lad mig bare gå ned i en lige direkte linje til en stråle. God idé. Christ, det går godt der. Nå, så er jeg det mindste her. Dræbte ikke nogen? Billy, eller engang dig? Jamen, så fuck det dig. Åh, Christ. Okay. The good old classic. Bringing it back. Kom så. Ah! 2 sekunder, det skal jeg lige se det der. Ah! Hvordan kunne du lide den, hva'? Lidt krydret. Mm. Det er ikke racistisk, han er en alien. Slap af. Lidt krydret, hva'? Ja, ja, så kan du lære det. Okay, ja. I kan finde sådan en arkade. Ja, yeah, I don't care. Jeg skal nok få noget, hvis spillet mener, jeg skal bruge det. On. Ah, Christ. Ja, sure, bare send mere artilleri ind. Det skal nok gå. I don't mind. I don't mind one bit. Super. Det var godt den første lige, der er ramt. Det var da sådan. Nej. Syskerne, jeg er ved at være lidt træt af, at der skal være sådan en glødende grøn eller rød ting, før man ved, man kan interagere med noget. Altså for fanden, prøv at overraske mig lidt. Så dum er jeg altså heller ikke. Jeg ved godt, jeg brugte sådan 5 minutter på at finde ud af, hvordan fanden jeg skulle få min røv ned i en kæmpe stor skat i starten af optagelsen. Men det er noget andet. Det er noget helt andet, ja. Ah! Fik chok der. Ja. Fuck off. Ja. Yeah. That's what you get for messing with me. Din assassin. Nu kunne jeg godt bruge alt det der assassin ammo der til pistolerne. Har jeg ikke en skid. Har jeg ikke en skid her. Hov, vent.